så en mængde herinde, som er i forhold til den der mængde gylle, man kører ind. Og så kører det igennem en pumpe. Den pumper det igennem. Her ser jeg en masse retter. Der ser jeg en masse retter. Og så kører det sådan set igennem der, og så ind i den samme igen. Hvad er forholdet mellem det flydende og det faste? Vi kører nok cirka 1 til 6, en 1 tons dybfrydelse til 1 til 6 tons gylle. Ja. Og så sidder der en pumpe efter præmixeren? Nej, præmixen, det er pumpen. Okay. Der sidder en macerator rundt og en pumpe. Men sidder den sådan, at den også får det faste? Eller? Ja. Okay. Den pumper det hele. Ja. Og hvad er det for en pumpe? Det er Fuglsangs. Ja, for essensnæsen. Ja. Og det er simpelthen, ja, det her, det er simpelthen, det er en enhed. Og så står der den der macerator der, det er så en anden enhed, som så vil sige. Ja. Så sidder der også, altså det er også en macerator inden i selve præmixen, ja. Med en skæreskive. En skæreskive, ja. Og hvad hvis der kommer sten eller andre mærkelige gode, ja. Hårde genstande? Ja, så er det to muligheder. Enten så går det i stykker. Eller også, så sidder det faktisk her i bunden, der ser sådan en stenudløser, en stenfælde. Ja. Hvis det er tungt, så falder det ned. Og så er det sådan et stempel, som skubber det ud en gang, hvad man nu vælger. Vi kører til.